eftermiddag. Thank you.
vil gerne spille et nummer, der hedder Jesus og Josefine. Thank you.
fra Mozart, som der står i programmet, så skal vi hen til tegnefilmens univers. Til noget, der hedder Wallace and Gromit. Så kan jeg godt se. Thank you.
om, hvad er det, vi går rundt og tænker på i den her tid? Det er stadigvæk et spørgsmål. I wish. Thank you.
hvad musikskolen skulle spille her i dag. Og jeg vil gerne starte med at sige rigtig mange tak for, at vi må låne den her flotte kirke. Rigtig mange tak til Støtteforeningen for, at I bakker op om det hele med hjemmebag og det stige. Og så tak til alle jer dygtige elever for alt det, I har præsteret her i dag. Det var rigtig fint. Og til lærerne, ikke mindst, som har gjort det muligt for dem at optræde så flot. Og til jer forældre, for at I kom og hørte koncerten. Men vi skal jo som sædvanligt slutte med en salme til sidst. Og der har sætternissen også været på spil, fordi det er altså hjerte, løftige, glade svinger. Den har 9 vers. Der synger vi det første og de 2 sidste. Og det er Helle, der starter med et forspil, og så er det igen Høre Hal, som akkompagnerer. Vi skulle have haft en trompet på, men han er ikke dum. Så nu klarer vi det. Ja, og jeg skal måske lige sige, at det er nummer 125 i salmebogen. Godt. Helle, værsgo.